Vi er i Woman! Vi har lige fået nøglen. Det er jo sygt fedt. Det sjove er, at her i vores kreative gård i Studiestræde nummer 31 C, baghuset, der bor nogle rigtig kreative mennesker. Der må man sige, der er morgenfest, de bor ovenpå. Så det er meget fedt, vi kan lave høj musik, men de vil ikke bemærke det, fordi de er selv rimelig vilde. Så, men desværre vil lige skulle vise rundt her. Så, altså, jeg er jo rimelig, skal lave nogle ting. Jeg har lige lavet en mangelliste. Men ja, der. Ikke? Og hej Mikkel. Vil du købe mig? Ja, det kan være, at jeg går helt ned til bagvæggen. Hej! Så er det et ekstra rum. Væggen her. Den her væg. Jeg vil lige prøve at gå tilbage. Der. Går stolpen af. Se vinduerne her. Stolpen af hen. Den skal du gå ned igen. Det er meget spændende, så der er mere åben. Så går man ind her i det mindre rum. Så det gør så lidt mere. Det bliver spændende at se, hvordan vi sætter der. Hvordan vi kommer til at udnytte det. Yes, det er godt, at vi har 14 dage til at fortælle om alle manglerne, ikke? Den her væg skal vi også være med i weekenden. Bad. Ikke fordi vi kommer til at regne med, vi regner ikke, at vi kommer til at bruge badet til noget, men man kan jo aldrig vide. Ja, der er mange ting, vandhængen vil man engang monteret. Jeg håber snart, de håndværker kommer. Det sjove er, at da det var, vi kom herned, stod vi jo og ventede på Julie fra Copy, vores udlejningsselskab. Og hun kom lige lidt for sent. Det var ikke fordi det gjorde noget. Og så stod vi jo og snakkede, og så de pludselig der nogle fyre, der hænger ud over altanerne herude, og spørger, om vi ikke kommer op til morgenfest. Og det gør vi så ikke. Men lidt efter, så kommer der en anden fyr op for tredje. Den første var på første, og den anden er på tredje. Kommer han og spørger, om vi er med til morgenfest. Så folk de fester altså om tirsdagen i Studiestræde. Det er crazy, altså det er ikke forventet. Men det fede er, at vi kan spille vores høje musik, uden at forstyrre overbrugen. Det er meget fedt. Så, men Niels, hun vil gerne vise, hvordan det er. Udenfor skiftet skal være. Og jeg går ud. Det kan godt være, at jeg lige skal vende kameraet igen. Det her, det er i går. Den er faktisk rigtig sød. Og se, vi har et træ. Og solen udsigt. Solen skinner. Og her kommer der så til at være en bænk. Og lidt hygge her udenfor. Måske